Fantastisk. Det er en stor Jason, jeg har fulgt dig i mange år. Ja, men tak skal du have. Fantastisk. Så må jeg håbe, at køreturen kan leve op til det tror jeg sgu. Det tror jeg sgu, du kan. Har du været ude og køre noget andet her? Jeg har været ude og prøve Lamborghini'en. Ja. Ja vel. Så har vi prøvet Audi R8'eren. Nå, ja. Den her dejlige lyd, fordi den var åben, ikke? Ja, selvfølgelig. Så ser vi, hvad sådan en af den her. Ja. Jeg er i hvert fald klar. Okay, Jason. Jeg var ikke ud fra, at jeg skal holde igen. Du kommer bare. Ja, godt. Så må de godt flytte sig. Lad os se. Vi er i den ældste bil, men vi kan bremse senest. Og der er så også forskel på chauffører. Ej, for helvede, det er vigtigt. Jeg er på hele år, jeg har ikke købt 2 billetter, så vi går både 4 omgange. Skal lige være sikker på, at folk kan se det egentlig. Ja, det er jo det. Det er jo ikke på plads, det er alle sammen. Nej. Men det går nu fint, synes jeg. Ja, folk kører fint. Altså, hvor der er fint. Får du en ekstra omgang? Har du min ven? Og der er fint med. Sådan. Han blinker, så han har set mig. Så kan den også køre. Det var fandme nær, det er. Det er jeg glad for. Hold kæft, det var dejligt. Jeg har fulgt dig altid, altså. Nej. Det er jeg glad for at høre. Jeg synes fandme, du er sådan en dejlig dreng. Tak. Sig min mor også. Jeg håber, du har det godt. Det har jeg. Det var godt. Det er godt så. Det var virkelig. Det var godt. Og så har du gjort noget godt for Børnecancerfonden og de andre former, vi støtter. Og vi er alle sammen glade. Nemlig. Ikke? Så vi er meget taknemmelige. Ja. Vi er nogle drenge. Så vi vinder jo lidt alle sammen, ikke? Ja, det gør vi. Det er også svært, du stiller op. Hold kæft, jeg synes, det er godt. Ja, vi er glade for at få lov at være med. Men det er en helt anden bil, altså. Ja, den er lavet til baneræs. Ja, for satan. Kom i kasse ikke, men den kan godt komme afsted. Den kan hænge ved i Ja, det kan den fandme i krogen. Ja. Det er fandme åbent med det. Så drejer du på beslaget her foran. Ja, sådan der. Sådan. Yes. Jeg lægger lige den op til den lille mand. Jason, tusind tak. Selv tak. Håber, du har det godt fremover.